Ja, jeg har så købt mig både en ny blokfløjte. Altså, jeg har aldrig haft en blokfløjte. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at spille på sådan en. Og så har jeg fået hentehår, hvis det blæser af, så skal jeg selv hente det. Og jeg har faktisk kombineret en melodi, som jeg gerne vil prøve at spille. Og det er helt min egen melodi. Og det har jeg lært på 10 minutter. Det hedder Da lærken slog sin sidste trille. Nu skal jeg se, om jeg kan huske det. Jeg bliver forvirret, når der er så mange huller. Så let kan det gøres. Så let kan det gøres. Tak for det. Tak fordi du vil lytte.